Ja, men det er jo en gammel landsbyskole i Vestjylland, i nærheden af Løve. Og mine forældre fandt det i 60'erne. Og, eller bortset fra, at det var mig, der valgte det for dem, fordi jeg kunne mærke et tilhørsforhold på en eller anden mystisk måde, selvom jeg aldrig havde boet på landet. Og for mig, der egentlig kommer fra store byer, der var det her så langt ude på herrens mark, at jeg kunne slet ikke forestille mig, at der overhovedet var liv. Men det var jo så et landbrugsland og med gamle moser. Og efterhånden, når jeg nu har boet her i 50 år, så har jeg opdaget, at det er et gammelt kultursted. Altså 5 minutter herfra, der ligger en gammel stenalderkultur, og på landevejen deroppe, der er fyldt med bronzealdergrave, og der er en vikingeborg, og ja, hvad ved du mere? Det er et historisk sted. Her, hvor jeg slet ikke troede, der var noget. Det var det, der tiltrak mig. Altså, hvis man kunne finde et sted, der ingenting var, hvor man var fri for ydre input, sådan at man var tvunget til at hente alt skrift ud af en selv. Alt stoffet, alt fantasien, og disciplinen skulle komme fra en selv. Fordi ellers havde jeg måske for svag en karakter, hvis der var for meget udenom, der ville kræve mig. Og her var der ikke nogen krav. Ja, det her det er jo sådan en skolehave, og den er sådan anlagt symmetrisk, kan man se, hvor de har lagt en gang i midten, og så er der stenhøje til hver side. Altså, hvis man betragter haven som et drama på liv og død, så er jeg havemenneske. Og her er så hæbe, som serverer gudernes nektar. Og der står lige en græsk kaktus ved siden af hende, så hun må være i godt selskab. Kan du sige noget om, hvad det var for en forfatter eller en ung kvinde, der flyttede herud? Ja, det var en, som havde boet mange steder, både og gået i skole i Sydøstasien og i Jylland og på Universitetet i København. Og, men jeg havde gennem journalistisk arbejde og reportager og krigsreportager i Mellemøsten og i Vietnam, og sådan, der havde jeg fundet ud af, at jeg ville gå skrivevejen. Men det var meget svært for mig at finde, hvilken vej og hvilken åre jeg skulle skrive i. Fordi den form for litteratur, der udkom, da jeg var i 20'erne, det var ikke en, jeg kunne forbinde mig med. Og jeg kunne ikke skrive som de gamle russere. Og jeg kunne heller ikke skrive som Le Nouveau Roman, som var sådan et litterært oprør i Frankrig. Så altså det endte jo med, at jeg på en måde sådan opfandt min egen genre, selvom det vist nok er en gammel japansk genre, at blande fiktion og reportage og essay og digt og altså at skrive sådan zen-agtigt derhen, hvor pennen fører en, uden at underkaste sig en bestemt genre eller modus. Og så de to første bøger, jeg skrev, var sådan en blandingsgenre, som de unge nu om dage kalder bastard. Ja. Og så skete der også det, at bøgerne kom til at reflektere det som den tidsånd, at der, jeg skrev ind i, eller jeg var en del af. Og det var jo faktisk
selvom jeg ikke tog del i ungdomsoprøret, så var det jo den luft, jeg indåndede. Jeg havde ikke været med i Vietnam-demonstrationer eller på universitetet og så videre, oprørende der. Men jeg forbandt mig meget med kvindeoprøret i USA. Og der kom så meget ny kvindelitteratur fra USA der i 60'erne og 70'erne. Så man kunne ikke skrive uden at tage stilling til German Greer, Kate Millett, Shulamith Firestone, alle de der rabiate tænkere, som var utrolig inspirerende at diskutere med og overgå. Kan du prøve at beskrive, hvad det var, der skete der, og hvordan brevskrivningen åbnede noget, som også var noget litterært? Ja, altså det, jeg tror på en måde, at det var en overlevelsesstrategi. Dels fordi, at jeg var vokset op i sådan en meget dysfunktionel familie, hvor jeg ligesom havde taget tilflugt til at det at skrive og skrive dagbog og sådan prøve at etablere min egen virkelighed. Og så, da jeg var ganske ung, så kom jeg ind i sådan et fransk libertinermiljø, hvor som jeg på mange måder underkastede mig, altså ligesom jeg havde haft den der dysfunktionelle familie, som jeg ikke underkastede mig, men som jeg alligevel var helt afhængig af, fordi jeg var et barn. Og et barn kan jo ikke rigtig emancipere sig ud af familiens virkelighed. Men jeg var i øvelse på at blive mig selv så meget som muligt. Og det at gå ind i sådan et libertinum miljø, det var jo også et led i at blive mig selv væk fra familien og gøre noget, som selv i dag ville virke, ja, navnlig i dag ville det jo virke totalt overskridende, og med dagens målestok, så har jeg jo været udsat for misbrug og overgreb og alt muligt. Men sådan har jeg aldrig oplevet det, fordi jeg redde mig gennem skriften. Altså, at jeg ligesom havde den der antropologiske dobbeltbevidsthed, at jeg både er til stede, og jeg er også i skriften. Jeg er måske genstand for jeres begær, men det er mig, der definerer, hvad det er for en virkelighed. Det er mig, der sætter konteksten. Så det var ligesom magt mod magt, kan man sige. Ja, det foregik i Bangkok, og det var fransk, og franskmændene har jo en særlig libertiner tradition. Og en helt litterær, det er faktisk en litterær tradition, og man kan føre den tilbage til farlige forbindelser, 1700-tallet og Marquis de Sade, og dengang jeg færdedes i det miljø, så udkom Os historie, og det var jo ligesom sådan en bibel i det miljø, det blev sat utrolig meget. Denne kvinde, der gjorde sig selv til et nul. Og så var bogen jo faktisk i virkeligheden skrevet af en fransk kvinde, som havde været med i den franske modstandsbevægelse. En højt dannet litterær kvinde. Så hun havde jo sådan, ikke for sjov skyld, men ud af sin lidenskab til en mand, der havde hun skrevet den her seksuelle fantasi. Så det var sådan et miljø, hvor det erotiske blev sat ikke bare højt, men altså nærmest havde en religiøs status, som man nærmest var udvalgt til at være en del af, og det var bare alle de andre, der var stakler. Jeg tror i og for sig ikke, at det var mere misbrug eller overgreb, end det er at vokse op i en dysfunktionel familie. Fordi det handler jo i virkeligheden bare om hele tiden at få dine grænser overtrådt. Og så kan man blive meget dygtig til at flytte sine grænser hele tiden. Men der kommer jo et tidspunkt, hvor man opdager, at nu
er der ingen steder at flytte grænserne hen. Og så er det, så flygter man langt ud på landet. Det er faktisk forhistorien til, hvorfor er jeg flyttet og flygtet. Fordi det, der så kom til at overtage familien, som blev overtaget af libertinerne, det blev så overtaget af medierne. Og det var den samme mekanisme hver gang. Men jeg havde besøg af en biolog, og så spurgte jeg, er det der træ levende eller dødt? Og så sagde han, det er både levende og dødt. Og det synes jeg er så interessant, at liv og død foregår simultant i samme vækst. Og det minder jo om os selv, at vi både lever, mens vi dør. Og det var jo Rilke, der sagde, at døden er i virkeligheden, vi fødes med sådan en lille kerne, ligesom en lille kirsebær, en lille kerne af død, som så vokser og vokser og vokser gennem vores liv. Mine første bøger vagte jo stor skandale, og de blev ikke litterært anmeldt. Det var jo nærmere den skandaløse forfatter, der blev anmeldt. Og det var specielt grelt i den første bog, hvor jeg havde en voldtægtsreportage og essay fra Usbekistan. Det fremstillede medierne som om, at det var noget, jeg selv havde gjort med vilje for at få opmærksomhed. Og i den dur, altså det var, jeg tror, at de første mange, mange år af min forfattervirksomhed, der handlede det om, at jeg skrev alt det, jeg gjorde for at få opmærksomhed. Jeg ved ikke engang, om jeg skrev for at få læsere, det er jeg ikke engang sikker på. Fordi jeg tror, at jeg skrev for min egen skyld. Nu nævner du selv voldtægten. Det står i din første bog, Fri os fra kærligheden. Beskriver du voldtægt og skriver voldtægten af dig selv. Men det, der er det afgørende, er det litterære greb. Jo, men desværre, det var jo netop at finde formen. Og det var en historie, jeg fortalte vidt og bredt til alle, der ville høre den. For at selv at kunne mærke, hvordan virker den menneske til menneske i virkeligheden. Hvordan reagerer mennesker på sådan en historie? For at ligesom skabe en slags fremmedgørelse, eller et overblik. For at finde dette greb, ikke? Fordi jeg vidste i hvert fald, jeg ville ikke skrive det som... Det lå jo meget i tiden med feministerne, at de gjorde sig selv til ofre. Og de var ofre for patriarkatet og for strukturel undertrykkelse og dut. Der kom jo mange bøger om voldtægt. Og rapporter og sociologi osv. Hvis jeg skulle skrive det, så skulle det virkelig være på en helt anden måde, end det nogensinde, eller end jeg nogensinde havde læst. Så det galt vel om at mobilisere en kraft, der var stærkere end hele det der usbekiske politi til sammen. Nå jamen, det var sådan en gruppevoldtægt i en park i Tashkent, foretaget af politiet. På den måde, at man som udlænding... Eller i det hele taget, så kan man ikke kalde på politiet. Fordi man er jo i lovmagtens... nu om dagen, så bliver man jo slået ihjel af politiet i Amerika, men det blev jeg trods alt ikke, fordi jeg sagde, at jeg var udlænding. Og så måtte jeg altså opgive mit projekt, som havde været at skrive om alle de centralasiatiske sovjetrepublikker, og jeg nåede kun én. Så rejste jeg ud af landet næste morgen. Med en stor vrede.
er en virkelig harme. Mit projekt var ødelagt. Og derfor så var jeg også meget inspireret til, at det her traume, at det skulle omdannes til en blomst på en eller anden måde. Altså, jeg skulle transformere det. Og i stedet for at opleve det som et nederlag, så skulle det blive min triumf. Og jeg fik jo også en knaldende debut, kan man sige, med den første bog, der udkom på så mange sprog. Altså, det blev et gennembrud. Altså, der var jo mennesker, der ikke ville omgås mig mere, og altså, fordi det var sådan en skandale, ikke? Det er jo selvfølgelig det værste ved sådan noget voldtægt, det er jo, at hvis den voldtagende faktisk tager til genmæle og siger noget selv. De fleste holder jo mund, fordi det bliver ligesom dobbelt voldtægt, hvis man også taler om det. Og det er jo faktisk først nu, hvor der er kommet en mere sådan eksplicit kollektiv tale, som stadigvæk mange ikke gider at høre. Se, de her, de er jo meget interessante. De hedder jo klokken 8 blomst. Nu kan jeg ikke huske, om det er klokken 8 eller 9, fordi blomsten kender ikke sommertid. Men hver eneste aften, så springer der en blomst ud på klokkeslæt. Og man kan faktisk se, man kan sidde og se blomsten springe ud. Og når man gør det, så er det, at de unge vil sige, get a life. Min skrift er i høj grad gået i kommunikation gennem breve. Og jeg opdagede, at jeg havde et talent for at skrive interessant om helt almindelige ting, som kunne gøre, at modtageren faktisk sultede efter for flere breve. Og det er sådan set en mekanisme, jeg aldrig er holdt op med at tro på. Altså, den har jeg helt internaliseret. Og så, derfor så tænker jeg også nogle gange, at jeg egentlig ikke er en rigtig forfatter. Jeg er mere det, som de der 1700-tals damer var, som var med til at opfinde romanen i Europa. Og det var jo brevromaner, som var almindelige i 1700-tallet op til den franske revolution. Og netop kvinder, der skrev om dagligdags hændelser, som offentliggjorde intimsfæren på den måde. Og det er jo egentlig den tradition, jeg skriver i. Og samtidig med, at jeg begyndte, så læste jeg jo også Anaïs Nin, som også blev kendt for at publicere sine dagbøger. Og jeg talte ovenikøbet med hende i Los Angeles, men hun var meget syg. Jeg besøgte Henry Miller, som jo havde været meget forelsket i hende, og også satte hendes dagbøger højt. Så jeg mødte hende aldrig, kun talt med hende. Men det var ligesom den gren af litteraturen, jeg var i. Henry Miller skrev jo også ud fra sig selv. Og han var også, ja, i langt højere grad end jeg, længe om at finde sin genre. For det, han havde skrevet i starten med litterære ambitioner, det duede slet ikke. Han var nødt til at komme langt væk, altså ikke til Løve, men til Paris,
væk fra Brooklyn og etablere et skrivende jeg, som ikke helt er identisk med privatpersonen. Nu nævnte du selv Henry Miller og Anaïs Nin. Kan du fortælle noget om, hvad det var, du lærte, og hvordan du ligesom har kunnet bruge sådan nogle forbilleder i forhold til at udvikle sig selv som forfatter? Jamen navnlig de to har jeg mest de har kunne vise mig, at jeget kan holde som en litterær konstruktion, at man kan faktisk skabe spontanitet. Jeg vil ikke sige ved et greb, men de viste bare, at det kunne lade sig gøre. Og det er jo sådan, at hvis nogen har betrådt en sti før ud i det ukendte, så ved man, at man godt kan gå af sådan en vej. Ja, Augustin havde jo skrevet sine bekendelser i 300-400 år efter vores tidsrejsning. Men så der er jo en litterær tradition for at skrive jeg-form. Og som jeg sagde, de der 1700-tals damer, der opfandt brevromanen og skrev om hverdagen. Så det var også med det med dramaet på liv og død, at der er nogle år, hvor der slet ikke er valnødder eller kvæde. Og vi har heller ikke blommer i år, men der kommer æbler. Det er sådan lidt, hvad de får sind om. At give frugt eller ej. Ja, altså nu har jeg aldrig eksperimenteret med ikke at skrive, men jeg kan mærke, at det, der ligger på lur, hvis jeg ikke gjorde det eller droslede ned, for meget ned, at så ville jeg blive, så ville jeg falde tilbage i noget mere oprindeligt, en mere oprindelig afmagt. Så ville jeg blive overmandet af en virkelighed, jeg ikke ville kunne klare. Så jeg er nødt til at hele tiden at etablere en virkelighed på mine egne præmisser gennem sproget. Altså, der er jo nogen, der siger, at enten så spiser man andre, eller også bliver man selv spist. Eller i Mellemøsten siger de, at hvis man ikke er blevet inviteret til middagen, så er det fordi, man selv står på menuen. Og sådan er virkeligheden, ikke? Sådan er den. Altså, du er nødt til, hver morgen du vågner, og væsse dine knive. Det er en barsk verden. Jeg synes virkelig, det ville være et luset yrke, hvis verden bare faldt i svime af beundring, hver gang man havde udgivet noget. Jeg synes godt, der må være modstand og indifference. Selvfølgelig er det jo dumt, hvis nogle mennesker ligesom vælger at vælge en fuldstændig fra, på grund af noget, man har skrevet. Men det er jo så de menneskers problem, synes jeg egentlig. Nå ja, men altså, da jeg var flyttet ud, og så sagde jeg til mine naboer, at jeg var ved at skrive en bog, og den hed Fri os fra kærligheden. Så sagde de, ej, den får du aldrig solgt. Og så senere, så skrev jeg sådan en slags dagbogsberetninger om livet herude på landet. Ja, hvor der lige var kommet en traktor, men det var meget sjældent, at der kørte biler. Det var virkelig langt derude. Og så var det miljøet så fremmedartet for mig, der kom fra København og Bangkok og Ceylon og Silkeborg og alt sådan noget, at jeg kunne se med sådan helt nøgne øjne på et meget eksotisk sted. Så jeg har nok fremskrevet det her almindelige danske land, Vestjylland, som noget meget fremmedartet.
Og så pludselig så kastede jeg jo også nogle fremmede øjne på mine kære naboer, som jeg drak kaffe med hver eneste dag gennem mange, mange år. Og så blev livet på en måde, deres liv blev ufortolkeligt for dem. De blev fremmede for deres liv lige pludselig, fordi altså, så havde jeg nævnt, at nabokonen havde vundet en bankosteg. Og så lige pludselig blev det et spørgsmål, hvorfor nævnte hun ikke, den kasse øl, jeg vandt, eller hvorfor nævnte hun ikke de andre gevinster? Hvorfor lige den steg? Og manden, han kom også til at stille spørgsmålstegn ved mit syn på ham. Der er jo mange, der forveksler sådan et lidt fremmedartet syn med fjendtlighed. Hun ser ned på os. Hun respekterer os ikke. Fordi det er jo forskellen på mundtlighed og skriftlighed. Og når vi sidder og taler sammen, så er der en gensidighed. Men hvis vi trækker os tilbage til vores lønkammer og skal referere samtalen, så kommer der en fremmedhed ind, som kan læses som fjendtlighed. Og det er jo også derfor, at Henry Miller sagde, at forfattere de er jo i familie med forbrydere. Det har jo været på en måde både tankevækkende, at jeg kunne beskrive den arbejdsmand, som egentlig var daglejer, og som havde fået arbejde på en fabrik. Og som jo på en måde indtog det ydmygeste af alle af jobs, og på en foderstofsfabrik, hvor han kom hjem med eksem og sådan noget. Og så beskrive ham som en tyran, en hustyran, der opfører sig som en patriark. Og så fremskrev jeg det patetiske ved en så undertrykt mand, som er nødt til at være så tyrannisk over for sin kone. Og det er jo ikke sådan noget, hvor man, jo, så siger man tak for kaffe, ikke? Altså, det er frygteligt, når pennen bliver sat til papiret, ikke? Så kommer man til at skrive noget, man aldrig vil sige. Jamen, det var ligesom at blive smidt ud af paradisets have, fordi nabokonen sagde med stolthed i stemmen, han vil ikke mere tale med dig. Og ellers havde det jo været sådan, at når han kom fra arbejde, så sad jeg med hans kone og drak kaffe, og så sad vi alle tre og drak kaffe. Men nu, fra nu af ville han ikke mere tale med mig. Jeg kan ikke huske, hvor længe det varede. Men det var meget ubehageligt. Jeg var meget ked af det. Det var lige præcis Malte Lauritz' Brikke, jeg var inspireret af, da jeg skrev bogen om stedet her. Og Rikke skriver om gobelængerne, de seks sanser. Gobelængerne i Cluny, fra Cluny, og han siger, der er gobelænger, abelone. Kom, lad os gå langsomt forbi dem. Og så var det, at jeg brugte de gobelænger. Jeg brugte en gobeleng som omslag til min bog, En gris, som har været op og slås, kan man ikke stege. Sådan, og skrev de seks eller syv sanser ind i de her vestjyllandske tekster. Så jeg lavede et lignende sammenstød, inspireret af Rilke. Det er jo de der lykkelige tilfælde, hvor man får fat i den rigtige bog på det rigtige tidspunkt. Og det har sikkert været sådan, at hvis jeg ikke havde læst Malte, så havde jeg måske ikke været i stand til at skrive En gris, som har været op at slås. Fordi uden de gobelænger og de sansninger, så synes jeg ikke, at mine notater, så havde de stået uformidlet privat på den forkerte måde. Og det er nemlig også det, som læsningen gør, at man hele tiden er i samtale med de døde. Det er det jo mange gange, digterne. Og det var netop det første, jeg gjorde, da jeg flyttede hertil, næsten i et tomt hus, at jeg fik fat i sådan nogle billeder af forfattere,
og satte dem op på væggen. Og så tænkte jeg, fra nu af er det dem, der skal være min familie. Ja, det her blev jo til et staudebed. En gang så forsøgte jeg mig med kartofler og forskellige grøntsager. Men det endte med, at jeg måtte bøje mig for træerne. At man må vælge. Man kan ikke få alt. Selvom man lægger ud med, at jeg vil have alt. Men altså, de her høje træer, som er over 100 år gamle, deres rødder er lige så lange som stammerne. Og det vil sige, at hele haven er jo faktisk gennemvævet af trærødder. Og jeg skal være glad for, at træerne er sunde og raske. Og jeg synes, træer er den største herlighed. Altså både så dybt ned i jorden, de rækker, og så højt op i himlen. Og det er ligesom ens forbindelsesled. Man har, noget, man har holdt sig til. Det allermest betydningsfulde for mig, det har jo været min familie. Og det kommer måske også med alderen, at, at det, man forlod, og den barndom og den baggrund, det er alligevel det, der står stærkest. Og det er det, man næsten hver dag bliver mindet om, har formet en. Og det var jo ikke bare en dysfunktionel familie. Det var en meget musikalsk familie, det var en meget litterær familie, og det var en interessant historisk familie med jødernes flugt til Sverige. Og jeg skrev jo en slægtskrønike, Jadekatten, ud fra den familiehistorie. Og der er jo, ja, dysfunktionel, og som læserne sagde, det er mærkeligt, at man gider interessere sig for så mange sindssyge personer. Men det er jo fuld af liv. Den familie bliver sådan set ved med at inspirere mig. Altså, da jeg var yngre, der holdt jeg på, at der godt måtte gå nogle år, inden jeg skrev en ny bog. Og at det var godt at ligge brak. Og ligesom lytte til græsset gro. Men efterhånden som jeg er blevet ældre, så synes jeg ikke, at jeg har så meget tid til at ligge brak. Og der synes jeg, at jeg gerne vil nå at skrive det, jeg skal. Så nu er jeg i gang hele tiden. Se, det er det blommetræ, der ikke vil komme blommer på i år. Og ellers så buner det med blommer. Og hvorfor det? Det handler haven jo også om en hel masse, man ikke forstår. I de senere år har du meget genbesøgt nogle af dine tidligere bøger og skrevet om og revideret. Hvorfor har du gjort det? Altså det tror jeg, jeg har gjort, ligesom Edvard Munch har malet det samme motiv gennem hele sit liv i forskellige livsalder. Komponister kan udsætte en komposition, både for symfoniorkester og for kvartet. Når årene går, så kan man pludselig se nogle historier i et nyt perspektiv. Og det vil jeg gerne markere. Også fordi, at verden har ændret sig, altså på 50 år. Og jeg har ændret mig på 50 år. Så det tænkte jeg, det var interessant at få det med. Også sådan, fordi at jeg oplever, at det at blive gammel, at man rummer alle aldre i sig. Man har både barnet og ungdommen og den voksne, modne og den ældre samtidig. Og altså, hvis jeg ikke havde lavet disse genbesøg, så ville det, jeg havde skrevet for 50 år siden, stå for noget, der hørte en anden tid til.
Men for mig er der en samtidighed, både i mit eget livs sekvenser, men også i selve historien. Tilbage til stenalderen, lige her hen om hjørnet, at jeg lever ligesom i en samtidighed med det hele. Sommeren kræver beskuelse og nydelse. Sommeren er sådan ret prangende, den byder sig til og skriger og råber, nyd mig, mens tid er. Og man skal ud, og man skal slippe sine skrifter, sine bøger for at nyde af solen, når sommeren er der. Men når vinteren kommer, når efteråret kommer, så kan man med god samvittighed tænde stearinlyset og være indendørs og koncentrere sig der. Og så er der ikke så meget forstyrrelse. Du har også talt om det her med at ødelægge mine bøger. Jeg ødelægger mine bøger for at sige ja til livet. Jeg ved ikke, om det hænger sammen med det, vi talte om lige før, med at genbesøge bøgerne og se jo. Dem på en ny måde. Jo. Men det var faktisk en sætning, jeg opsnappede fra Louise Bourgeois, som talte om hele tiden at ødelægge sine værker. Og det synes jeg var utrolig livsbekræftende, at det er jo ligesom at slå noget ihjel, for det kan genopstå. Altså i stedet for at gøre sine værker til sådan noget sakrosant, altså nogle urørlige, hellige ting, at bare lige gå i gang med en saks og lave noget nyt. Collage. Så på den måde er værkerne heller ikke afsluttet og færdige? Nej, måske er det bare et langt brev til verden. Kære verden. Ja, vi står og kigger ned på et tørlagt moseterræn, som jo engang har været en vandvej. Jeg har kendt mennesker, som kunne lege der hele dagen og fiske i mosen og drukne i mosen. Og så blev den tørlagt af landmændene i 50'erne. Men Tudeå og et helt åsystem går ud til vandet her. Nogle gange kan man se Storebæltsbroen. Og nede ved vandet, der har ligget den berømte Mullerup-kultur med stenalderfolk. Og deroppe, der går Bilsøvejen, og når man kører op på den mod Korsør, så kan man se gravhøj på gravhøj i lige række. Og det er altså bronzealderfolkene, der ikke ville sætte deres lys under en skæbe. De vil have nogle meget synlige, spektakulære gravhøje. Og hvis man så fortsætter af vandvejen, så lige derhenne, der er en vikingeborg, der hedder Trelleborg. Og den ligger så, hvor to åer krydser. Men også forbundet med vandvejen, sådan at de har kunnet sejle til deres borg. Så man har både stenalder og bronzealder og jernalder i god afstand. Jeg tror på en måde, at man vil kunne finde en tråd gennem hele forfatterskabet, der handler om, at det gælder om at lære at dø. Jeg tror, der er en dødsforbundethed gennem det hele. Og at det er det, der er med til at gøre det så livsbekræftende. Altså, det er der lige fra starten med min familiebaggrund og min mor. Og det er der et digtet om Tone, der dør. Og også det, sådan set det her landskab, jeg flyttede ud i, som var en gammel landbokultur. Der var på vej ud, en livsform, der havde eksisteret ubrudt siden middelalderen, og som var ved at forsvinde. Og så alle de døde digtere, som jo hele tiden har været levende for mig. Altså, jeg synes faktisk, at den her alder, jeg har nu, er den bedste.
Fordi jeg har jo fået det hele med. Jeg mangler ikke noget. Altså det, at jeg kunne skrive og gerne vil skrive, og alle de dage, jeg gerne vil leve til, det er den rene luksus. Gør du dig tanker omkring, hvordan dine bøger læses, når du ikke er her? Nej. Men jeg ville gerne skrive dem sådan, at de ville kunne læses, helt uafhængig af, om jeg er her eller ej. Jamen, jeg har faktisk følt mig meget i familie med landmanden, fordi han ligesom en kunstner jo ikke helt er herre over resultatet, og må bøje sig for vind og vejr. Og han må høste lige præcis, når det rette tidspunkt er. Intuitivt, altså at nu skal der høstes. Men han kan egentlig ikke gøre ret meget fra eller til, om hvor god høsten bliver. Men altså ligesom gode idéer, så sover man, og man gøder. Og, altså man tjener en større sag, som enten er brødet eller ordet.